Hello and welcome to Danish pronunciation for beginners. My name is Allan and this is Dialog 34, dialog nummer 34, Sommerferie, summer vacation, Sommerferie. There is a colloquial focus of this video. It's a so-called long present tense, lang nutid. It's similar to the English ing. I'm listening to music, I'm reading a book. So in spoken Danish, when talking about our daily affairs, we use this lang nutid, long present tense. Jeg går og taler i mobil. Literally says, I walk and talk in my mobile phone. Jeg går og taler i mobil. So we have a main verb, taler, and then we have another verb in front describing how we are acting this main verb out. Jeg går og taler i mobil. Du står og tænker. You are thinking, you stand and think. Jeg læser en bog. Jeg sidder og læser en bog. I sit and read a book. I'm reading a book. Vi ligger og ser en film. We lie and watch a movie. We are watching a movie. Jeppe og Mikkel står i køkkenet og snakker. Jeppe og Mikkel står i køkkenet og snakker. Skal vi ikke ud og rejse? Skal vi ikke ud og rejse? Jo, det skal vi. Jo, det skal vi. Hvor skal vi tage hen? Hvor skal vi tage hen? Hvad med et sted, hvor der er sol og strand? Hvad med et sted, hvor der er sol og strand? Jeg synes, vi skal tage til Island. Jeg synes, vi skal tage til Island. Der er sindssygt flot deroppe. Der er sindssygt flot deroppe. Men Jeppe, vi er fattige studerende. Men Jeppe, vi er fattige studerende. Vi kan bare spare sammen. Vi kan bare spare sammen. Jeg vil gerne se Geysir og den blå lagune. Jeg vil gerne se Geysir og den blå lagune. Og vi skal også ud og vandre. Og vi skal også ud og vandre. If you like this video, please give a thumbs up or leave a message on YouTube. Tak skal du have. Hej hej.